desværre igen, og nu prøver vi igen. Så lad os håbe, om det her virker. Men som jeg sagde, så vil jeg gerne være lidt soldier. Men jeg sagde i starten. Så er vi i gang. Og vi er røde, åbenbart. Det kommer jeg bare til at se op. Og jeg elsker at lave sådan nogle her jump, og det kan godt være, at jeg laver mange af dem. Og det kan jeg gøre lidt også. Men jeg glemte at have noget godt, så det er rimelig godt. Jeg spiller CP Orange. Det var så lige mig, der gør. Kan det ikke bare stå stille? A może położyć tam teleporter? Tak. Sådan der er det. Man skal ikke lige stå ud med de store. Kurwa, no free to play salt, ne? Det kan godt være, der er mange, der taler om det, og så okay. Og nu Free to play er vi salt. ordnet. Alert. Control point is being captured. Guys, vi kan sådan her, når vi lander. Så vi kan få nogle videoer. Ja mam tutaj ogólnie to efekcie ręki, ja mówię, żeby nie zapalał śpiew. Chyba, żeby nie wszedł. Tak. Żeby tutaj zawsze zapalał ręki, bro. Det kan være, eller ligner en sådan, det er jeg. Det er jo hvad det er. Det er jeg. Tjena Storm. Hallå? Vi kører lidt videre. Se. Så kan du have. Ikke også? Jaki cud będzie, no? Gdyby nie był heavy na resztę. Han dør ikke. Og så kan vi løbe ud. Tryk der lige tog han ikke. Ja, det var også Fuck off! Oh my god! To kubek się dalej po prostu śpamisz. Jeg var smidt der. Ikke også? No co za frajer? Så. Spierdalaj. Jeg ved ikke, hvorfor jeg helt får at drikke mig selv. Sjov. Jeg tror, vi er fast. Så kan vi... Kurwa. Guys. No to wprowadzę. Først kommer det er meget bedre, fordi så tænker I'm jeg, not at shutting det down. er så jeg får lige så mange muligheder. Fuck you. Fuck up fucking free to play soldiers. Oh, you're so funny. Der er ingen, der kan dræbe os, hvis vi er dem her. Der så det. No, just kidding, you're not funny. You're just loud. Udover mig selv. Så det er rimelig fedt. No, you're loud. I'm just having fun and doing virtual acts on the roof. And you're just shooting to a friendly, Hvis man det. friendly person. So you're loud. You're loud. Så får lige noget liv. Og så imens så kan I gøre det, eller skrive ned i kommentaren, hvem jeg skal være næste gang. Så. Og jeg håber, I skriver, så bliver jeg rigtig glad. Wow, you're so loud. Control point is being captured. Når vi er Fucking free to soldier play. og mig. What the fuck, you're so annoying. En It's sniper. not easy because I'm just friendly and I'm just very friendly like that, so you're killing me. So you are Og you're easy. You're easy. det er jo ret godt problem, hvis jeg skal være helt ærlig, synes jeg. And you report it for griefing. Men jeg ved ikke, om de andre jeg skal skifte. You report it for griefing.
Yes, feel friendly. Jeg kan få den her stil. Den har jeg aldrig prøvet før. Oh, another note. Nu har jeg lov til at prøve den, så det er glad. Fucking free to play. Men den er lige ved så positiv. Så er der bare så er vi nået tilbage til det sted, hvor jeg så skulle han det er faktisk det er der. Men det er også sygt. Hvad er det for en Jeg laver lige nogle få ændringer om det billede. Shut up. No one like you. Så vi dæmper de her spillere, så vi ikke larmer så meget. Alert. Our control point is being captured. Vel ud over os selv. Så er vi i gang igen. Taler det heller ikke lige så højt. Vi skal ikke tage vores control point, det bliver jeg sur. Men det behøver jeg ikke at diskutere. We have line every time on the grid. Nu har jeg virkelig lyst til at snakke ham. Se, vi fik ham. Men det er ikke ham, vi går efter. Vi går efter. Vi går sådan tilbage. Sådan en sniper. Nu gider jeg ikke mere, så nu vil jeg bare lidt ud, hvis det er okay med jer, guys. Men skriv, hvis det ikke er okay. Hey, good job there, all that. Mother! Alert. The control point is being captured. Kom sammen, så mig. Det er ikke billeder. Doc, come on, man! Kan det gå fast? Kan det gå fast? Jeg skriver, det er ikke hack, men det er heller ikke lyd, så det er fint nok, hvis vi skriver til det. Så fryser til is. Det er fedt. Så kan vi bare gå her 15 punkter. Og så kan jeg også tage det imens. Nå, men jeg tror, jeg vil slutte den her lige om lidt, så... Så det var alt for denne gang. Så hej. Control point is being tested. Det var alt for denne gang. Så hej. Og hvis den her, den får over 10 likes, så sender jeg en til ud. Okay? Så hej. Og det vil være rigtig